Hej. I dag vil vi prøve at slå verdensrekorden i verdens største menneskeburger. Vi er 6 frivillige, der stiller op til det her forsøg. Vi har Lukas. Vi har Christina. Vi har Laura. Christian. Og Svend. Nu vil vi prøve at gå i gang med det her umådelige forsøg. En, 2, 3, hop af. Ja, det kan vi jo så konstatere, det var et vellykket forsøg. 2 sekunder. Ja. Jeg hører nu min øresnegl. At man skulle være 7 personer. Scheisse. Cut eller ej, vi stopper.